En gruppe elever fra Ejby Skole og Hyllehøjskolen er på vej ombord på forskningsskibet Aurora. Her skal de deltage i projektet Hovedet i Havet, hvor de møder unge forskere, der kan formidle deres viden om havet. Men hvad går det egentlig ud på? Jamen, det går ud på, at vi rigtig gerne vil fortælle om havet og alle de fascinerende ting, som det indeholder til en hel masse skolebørn. Vores målgruppe for det her projekt, det er 7. til 9. klasse, og det vi gerne vil, det er at formidle den marine natur til dem igennem tværfaglige undervisningsforløb. Så det vi har gjort, det er at kombinere biologi, geografi, fysik, kemi i nogle forløb, som vi har talt på vores hjemmeside. Og derudover, så kan man supplere det blandt andet med en tur her på Aurora. Man kunne også tage på et akvarie og koble det med det, eller at vi kommer ud på skolen og besøger eleverne der og har en masse mikroskoper og tang og mudder med, som de kan få lov til at kigge på der. Så det er simpelthen det her med at bringe havet ind i klasseværelset og zoome ind på den marine natur og få tændt gløden for havet hos de her unge mennesker. Det er det, vi gerne vil. Nu har vi noget mudder, og det her mudder, det kan I godt se, det er sådan helt sort. Sådan meget, meget sort i det. I kan se her på tangen, hvordan det er. Det er sådan helt ulækkert. Og det der giver mudder den her sorte farve, det er noget, der hedder jernsulfid. Og jernsulfid, det er noget rigtig ulækkert stads. For en af de bestanddelen i det, det er noget, der hedder sulfid. Og sulfid, det er det stof, det kemiske stof, som der giver jeres prutter den klamme duft, som den har. Og det er simpelthen propfyldt med det hernede, så hvis I stikker sådan en hånd ned, så dufter det den. Så dufter den en lille smule prut. Men det er nok ikke nogen af jer, jeg kan fortælle. Men det, der skal ske nu, det er, at vi skal se, om vi kan finde nogle mikroorganismer i det her muddervand. Tag leveren herover, så holdt dem, og så tag dem over til mikroskoperne bagved. Eller også skal vi... Det ligger den der! Nej, det var ikke den, der skulle op i den. Det var posen. Eller vi skal ikke prøve at klippe det der videre over, ja. Vi har puttet blæksæt derinde, så vi sætte på. Nå ja, men vi lægger den bare til siden, så har vi noget flot der. Jeg tror, det var altså den her. En af kernerne i projektet er jo Aurora, som vi bruger som formidlingsplatform, men en stor del af projektet er faktisk også at lave undervisningsmateriale, som kan bruges fra 7. til 9. klasse i de her nye fællesfaglige naturfagsprøver, som der er. Så det er tanken, at havet simpelthen binder alle de her fag super godt sammen, og der er nogle rigtig spændende emner, som man kan arbejde med derude. Så det er også noget af det indeholder. Så det handler jo simpelthen om, at vi gerne vil nå ud til så mange som muligt, igennem det her projekt og få tændt gløden for havet hos dem. Og derudover så vil vi jo bare gerne have, at der også er flere, der begynder at tage noget ejerskab for det her, den her del af naturen, som ofte er overset hos mange. Hvis træerne begynder at visne og køerne falder døde om, så kan man jo godt se det herinde på land, men det kan vi altså ikke se, når det sker ude i vandet. Og her for nylig har der jo været iltsvind flere steder, og det er der mange, der slet ikke forholder sig til, for de ved ikke noget om det. Og det kan man også godt forstå, for det kan være svært lige at kigge ned og se, hvad det egentlig er, der foregår. Det er noget af det, vi gerne vil formidle videre til de her børn, og det er de mulighed for. Kender I nogen specielle skaldyr ud over krabber? Hummer. Rejer. Og rejer, det er rigtigt. Bladcelleri, det er ikke helt rigtigt. Men det var et bud. Blæksprutter, det er ikke sådan rigtig skaldyr. Men der er faktisk nogle blæksprutter, der har en skald rundt om. Nå, det er bare fordi du havde en hjælp. Ja, om der er en blæksprut der? Ja. Nej, det er der ikke. Nu får vi se, hvad der er lige om lidt. Kender I andre? Snegl. Snegl, ja. Er det ikke blæksprutter? Ikke helt, men muslinger også. Jeg har taget en med til jer i dag, som I skal se. Og det er den, jeg synes, der er mest spændende. Og det er også den største af dem. Prøv at se her. Nu tager jeg den lige op her. Det er to. Der er to styks. Er de levende? Og de er levende. Kan de ikke få dine fingre af? Det kan de godt. Jo, det er. Prøv at se den her. Den her, det er en af de hummer, som findes i Danmark. Den kunne i princippet godt være fanget lige herude. For de lever primært på stenrev, hvor de gemmer sig ind mellem stenene. Og nogle gange så går de helt ned til bunden, og så graver de små huler ind under stenene, og så sidder de dernede og gemmer sig. Og i løbet af dagen, der sidder de helt stille og venter. Og så venter de på, at det bliver mørkt.
Hvorfor tror I, de sidder der og venter på, at det bliver mørkt? Hvad laver de om natten? De jager. Det er rigtigt. Så de er så natteaktive. De går ud om natten, og så jager de. Og så går de rundt på bunden og leder efter mad. Hvad jager de så? Er nogen, der ved det? Muslinger. Det er rigtigt. De spiser muslinger. Og små fisk. Ja. Så når en hummer, den skal vokse, så sker det ved, at indeni, så bliver det som om, at der ikke er nok plads inde i skallen. Så lige pludselig, så tænker den, nu skal jeg have noget mere plads. Så pumper den sig selv op med væske. Og den bliver ved, indtil der kommer så meget væske indeni, at den flækker hen over ryggen her. Og så trækker den sig selv ud af skallen. Og så lige pludselig, så ligger der faktisk to hummer. Og den ene, den er helt blød, og den anden, det er bare en tom skal. Men når man kigger på dem, så er de fuldstændig identiske. Og så går der lidt tid, så den bløde af dem, der er kommet ud af skallen, den pumper sig mere op, så bliver den lidt større. Og så i løbet af de næste par uger, så danner den en ny skal, og så er den lige blevet 2 centimeter større. Så hver gang den skal vokse, og det gør den cirka en gang om året, så skal den simpelthen smide hele skallen. Så man kan godt finde en hummer, og når man så tager fat i den, så er det bare en tom skal. Og det betyder altså ikke, at der er en død hummer. Er de der farlige, de der små kloer der? Dem er, de er ikke farlige, men de napper lidt. Prøv at sætte fingeren ind i. Nej, prøv at sætte fingeren ind. Nej, det gør det ikke. Man kan ikke gøre ondt. Jeg kan godt mærke, de napper. Det er kun den her nede, ja. Det skal jeg nok holde ved. Jeg vil sige, generelt så er der for lidt viden omkring almindelige mennesker, omkring havet og de problemer, der er omkring haveforurening. Altså det er i hvert fald en lidt sær størrelse for mange, er i hvert fald det, vi stødt på igennem projektet. Hvad det egentlig er, der foregår derude, fordi det godt kan være fjernt. Det her med, at man faktisk skal have et par dykkerbriller på for at se, hvad der er, der foregår. Og der kan man sige, der har vi jo også en forskningsskib som Aurora her, hvor vi virkelig har alle instrumenter til at måle, hvad det egentlig er, der sker derude. Det kan jeg da godt forstå, at det er fjernt for mange. Det er jo noget af det, som mange forskere sidder og forsker inde på universitetet, hvad der foregår i havet. Og vi hører tit om det i nyhederne i forhold til CO2 og drivhusgasser og alt sådan noget, at havet spiller en stor rolle. Og det er det, vi gerne vil gøre mere nærværende og gøre, at folk får et forhold til det. Og også alle dem, som der benytter havet, sejler og sådan noget, de har jo ofte en interesse i det, men der vil vi gerne sætte en ny dimension på, at vi også får den her forskningsviden ind over. Naturpark Lillebælt har været med i det her projekt sammen med Aarhus Universitet og et engelsk firma, som hedder Sage. Og det er jo en marsvin lyttepost. Og det vi har gjort, det er, at vi har puttet en hydrofon. Det er et andet ord for en undervandsmikrofon i virkeligheden. Den har vi lagt ned på bunden af Lillebælt. Og jeg har lige sådan en principskitse her over, hvad det er, vi har gjort. Og vi er i det her hus lige nu. Og mikrofonen, den står hernede på bunden af Lillebælt. Og så har vi trukket et kabel hele vejen herop til Jollehuset, det brune hus, vi har over på den anden side. Og så kommer lyden så op her. Og med hydrofonen, der kan vi høre alle de lyde, der er under vandet. Og I kan faktisk høre det lige nu. Nu har jeg lige skruet lidt ned for den, men jeg kan lige prøve at skrue lidt op igen. For det lød nemlig, som om det var et båd lige for lidt siden. Det er nemlig lyden af en båd. Herinde, den presser noget lyd hen over sådan et lille stykke, der ligger herinde bag ved blæserhullet. Og så hver gang der kommer, hvad hedder det, ligesom luft igennem, så siger det sådan. Og så giver det sådan en kliklyd. Og så fordi at deres hoved, det er lavet sådan helt særligt, så den her lyd, den ryger ligesom fremad. Det vil sige herfra, så ryger den ud som sådan en klik. Og når lyd så rammer noget, så kommer det tilbage igen som et æg. I ved godt, at hvis vi står herude og råber et eller andet, og så prøver at gå inden for der, og så råber noget andet, så vi kunne høre forskellen. Fordi at lyden den rammer noget, og så kommer den tilbage lige ud på det. Så vi kan faktisk også godt lave en slags ekolokalisering. Vi kan godt få en idé om, hvor vi er henne, eller hvad der er omkring os ved hjælp af lyden. Og det er så det, der er med marsvin og en del valer, det er, at de er bare helt vildt gode til det. Og man kan faktisk teste ved noget så simpelt som ja, marsvin som den her, man har et fangenskab i Fjord Bæltcenteret. Er nogen af der har været der? Ja. Ja, det er over i Kataminde. Der har man nogle trænede marsvin. Så kan man give dem eksempelvis bind for øjnene i form af nogle sugekopper. Og så kan man smide fisk i vandet for dem. Og så kan man se, de fanger dem lynhurtigt. Og hvis man så stikker en mikrofon ned foran, så kan man høre, at de laver lyde hen i retning af der, hvor fisken er. Så hører man sådan klik, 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 og så kommer man hen. Hvor meget fornemmer du eleverne for ud af sådan noget i forhold til en almindelig skoledag? Der har de også fagene.
Ja, jeg har indtryk af, at det her bare det her med at komme ombord på skibet er faktisk en stor oplevelse i sig selv. Det er jo noget af det, vi nogle gange glemmer, når vi planlægger sådan nogle arrangementer og sætter en masse aktiviteter på. Bare det at komme her på skibet er en stor oplevelse i sig selv. Det her med at komme ud af klasseværelset, og vi har en masse unge, dygtige studerende og unge formidlere med i dag, som er rigtig gode rollemodeller, som er nemmere at relatere sig til, end ens lærer måske nogle gange er, eller en gammel professor på universitetet, hvis man når dertil. Det her med at have nogen, som man kan spejle sig i, det er også et vigtigt del af det her projekt. Og det har jeg indtryk af, eleverne får en masse ud af, og de virkelig også får en masse ny viden i dag. Nu har vi givet dem nogle evalueringsskemaer, som de skal svare på, så der får vi også lidt mere viden om, hvad de egentlig siger der. Ja. Det var rigtig spændende og lærerigt. Jeg synes, jeg har fået rigtig meget ud af dagen. Okay, hvordan har det været lærerigt? At komme ud og se de forskellige ting og få lov at røre ved det, og ja, bare få lov til at lære en hel masse om, hvad der gemmer sig nede i havet. Er der noget sådan specielt, I har lært, som du synes var rigtig godt? Meget af de der forskellige havdyr, der leder nede på bunden, hvor jeg lærte en hel masse. Der er faktisk lever en rigtig mange, som man ikke lige har set før. Det var meget spændende. Okay, så du har set en masse dyr, du ikke kendte til? Ja. Hvad har det sjoveste været? Det sjoveste, det har nok været at være med ud at sejle med båden Aurora og få lov til at tage nogle bundprøver og sådan noget. Det var meget spændende at lige få lov til at se på det. Ja, hvordan tog I bundprøven? Det var sådan en grabber, der kom ned på bunden og samlede noget mudder fra bunden af, og så fik vi lov til at sidde og kigge lidt på det. Og så var også et trål, der kom slæbt bagefter båden, og hvor der kom nogle forskellige muslinger og søpindsvin og sådan noget med. Så det var meget spændende. Okay. Der er simpelthen folk, der tjener mange penge på bare at sidde og ikke er til en.